Kim Leine, din bog Profeterne i evighedsfjorden handler om præsten Morten Falk, der drager til Grønland som missionær, og bogen har nærmest ryddet alle prishylderne herhjemme. Udover DR-romanprisen fik du Politikens litteraturpris og Boghandlernes Gyldne Laurbær, og så fik du selvfølgelig også Nordisk Råds litteraturpris. Mm. Sådan en prisbølge, er den nem at blive stående på og skrive videre, eller får man sådan lidt præstationsangst? Nej, det har jeg slet ikke følt. Præstationsangst. Jeg føler et besvær med at blive færdig med min næste bog. Men det er fordi, du har simpelthen for travlt? Ja, man får ret travlt, fordi alle forståeligt nok jo gerne vil snakke med en og have en til at komme til forskellige arrangementer. Nu det her, i dag det er det perfekte, kan jeg sige til forskellige arrangører om lørdagen, fordi jeg plejer aldrig at skrive om lørdagen. Så det går kun over ud over min flere familie. Flere lørdage? Ja, flere lørdage og søndage, tak. Ja. Men så du er også blevet sådan en forfatter, som man gerne vil se til arrangementer? Ja, det er, det må man sige, og jeg har lært et nyt ord det sidste år, det er ordet nej. Det er ret nyttigt. Det er ellers ikke noget, der falder mig så naturligt at sige, men det har jeg været nødt til at lære. Men det er simpelthen fordi, at du så også skal have tid til at skrive? Ja, og fordi jeg får utrolig mange dobbeltbookninger, hvis jeg siger ja til det hele. Og, jeg kan altså ikke være både i Tromsø og i Vejle samme dag. Og noget, noget af det, jeg er ret glad for, at du forhåbentlig også får dig taget tid til at skrive, det er jo fortsættelsen til Profeterne i Evighedsfjorden, fordi det er det første bind af en trilogi. Ja. Hvor langt er du nået med? Jamen, det er så ikke begyndt på endnu, fordi kom der noget andet ind fra højre. Nemlig en krigsroman, der tager sit udspring i den finske borgerkrig 1918, og mellemkrigstid, og derefter besættelse, København, modstandsbevægelse, alt det der. Det er ved at afslutte lige nu. Så og, du bevæger dig igennem historien også i det, du laver nu? Ja, det er åbenbart. Altså, jeg havde en plan om, at jeg skulle lave en fuldstændig researchfri roman. Og så endte det med den finske borgerkrig, mellemkrigstid og besættelse. Så et eller andet gik galt i planlægningen. Men det er min drøm en eller anden gang at lave en researchfri roman. Og det ved jeg så ikke om din første bog, Galak? Ja. Er det sådan, du siger det? Ja, det må man sige. Ja. Det var den jo. Altså. Den var selvbiografisk og afslørede både incest og stofmisbrug. Mm. Der er flere af bøgerne i romanpriskonkurrencen i år, der er selvbiografiske i en eller anden grad og behandler en traumatisk opvækst eller andet svært. Nu siger du gerne vil skrive uden research igen. Altså kommer vi til at se dig vende tilbage til den genre? Nej, det er fiktion. Altså på et eller andet, det er ikke fordi, jeg har noget imod eller tager afstand til selvbiografiske. Men jeg har brug for at komme ud af det der jeg-rum. Og jeg plejer at sige, at det selvbiografiske rum, det er så knaustrofobisk. Så jeg har ligesom lidt brug for at komme væk fra det. Og ud og få lidt vind i håret og skrive noget fiktion. Skrive om noget, jeg ikke ved noget om. Det synes jeg er dejligt. Det er bedre for hjernen, tror jeg, end at bare skrive om sig selv hele tiden. Men betyder det også, at du er fri af de ting, du så havde behov for at skrive om dengang? Ja. Til en vis grad, altså ikke helt selvfølgelig, men det var så dejligt at få det konkretiseret i form af en bog. En bog kan man åbne og lukke, og man kan rejse rundt med den, og sådan blive ligesom handelsrejsen i sit eget liv, men så kan man så lægge det væk også. Det er for meget nemmere. Sådan rent symbol selvfølgelig, det er en illusion, men alligevel ikke desto mindre fungerende. Og det var sådan set det, den selvbiografiske første bog gjorde, at den gjorde til noget konkret, og den gjorde det faktisk til noget, jeg kunne lægge frem mig en gang imellem, og tage frem igen, når jeg havde lyst til det. Og så er der vel også nogle bidder af det i dine andre bøger, men bare meget mere skjult? Det er altid, og jeg får altid de der spørgsmål. Er Morten Falk nu ikke en kamufleret selvbiografi og sådan noget selvportræt? Ja, selvfølgelig er det, og selvfølgelig er det ikke det. Og de der tråde tilbage til selvbiografiske er der jo altid. Hos mig er de så bare meget synlige, fordi jeg har begået den her første bog, som ikke foreligger i de fleste andre fiktionsforfatteres forfatterskaber. Men derfor kan man så se de tråde hos mig, og det er også fint. Og så kan man så sammenligne, okay, det skrev han om i sin selvbiografiske bog, og nu behandler han igen noget med at gå til i misbrug. Altså der er jo tematikker i alle forfatteres forfatterskaber, og de er jo hentet et eller andet sted fra. De er ikke grebet ud fra et eller andet
rent intellektuelt schema, det er jo selvfølgelig noget, der brænder på. Ellers gider man ikke skrive om det. Og det, der brænder på, det er noget, der er foregået i ens liv. Og når man har blotlagt sit liv totalt i en roman, jamen, så kan man se de der sammenhænge. Så sådan er det bare. Og så spørger jeg dig lige igen. Hvornår kommer du tilbage til arbejdet med at få skrevet videre på din grønlandstrilogi? Jeg begynder på den i efteråret, når jeg er færdig med min nye roman.